Der var en gang, hvor man kunne tippe en 13'er, se tipslørdag i fjernsynet, og sådan er det ikke i dag. Der kan man spille på alt mellem himmel og jord. For eksempel, hvad dronningen må siger i sin nytårstale, og så til, hvem der vinder Vild med Dans. Og netop Vild med Dans-vinderne, dem kan man faktisk spille på fra nu af i få uger, altså i de her få uger, indtil at der jo er premiere på, at de går på dansegulvet om 14 dage. Lad os lige få et vinderne af Vild med Dans 2012 er Joachim og Claudia! Hvis du for eksempel havde spillet 100 kroner på, at det var det her par på Danske Spil, der vandt sidste år, så havde du fået 1100 kroner direkte ned i foret. Og nu kan man altså gøre det igen. Men der er bare mange af os, der ikke aner, hvordan det foregår. Christian Wollerslev, du er ekspert i branding og markedsføring. Og jeg er en af dem, der overhovedet ikke... Altså, jeg har spillet én gang i mit liv på Lotto og vundet 40 kroner. Og ellers aner jeg ikke, hvad det, der hedder betting er. Fordi det er jo det bliver kaldt. Kan du ikke prøve at forklare så nogen som mig, hvad det handler om? Jo, men betting er i al sin enkelhed at satse penge på udfaldet af en begivenhed. Vi har kendt det historisk fra sportsbegivenheder, hvor man har satset penge, man har spillet på eksempelvis en fodboldkamp eller en håndboldkamp, og nu har det flyttet sig. Hvorfor har det flyttet sig sådan? Fordi det er jo helt vanvittigt, hvad man kan spille på. Altså alle mulige tilfældige ting. Hvad er forklaringen på den udvikling? Jamen, i bund og grund synes jeg, der er sket to ting. For det første kan man sige, at spilleudbyderne, dem der lever af det her, de er interesserede i at tiltrække nye målgrupper, der ikke bare er fodboldinteresserede drenge og lignende. Og derudover kan vi jo også se, at alle medieplatformene udvikler sig enormt. En gang så vi jo bare fjernsyn og så det, men i dag kan vi jo sende sms-beskeder ind og være med til at afgøre eksempelvis Vild med Dans. Der er sociale medier, vi kan påvirke tv-programmet med, og reality-tv. På samme måde er virksomhederne også inde og arbejde med Google og med sociale medier, og i det hele taget kan man sige, at vi går fra en tid, hvor det meget er monolog, altså envejskommunikation, til dialog, og det dækker simpelthen hele pladen. Hvis nu man skal komme med et eksempel på, hvordan man sætter de her odds. Hvis vi så tager for eksempel feltet af Vild med Dans i år, så kan man sige, at Maria Lucia, skuespillerinde eller sangerinde, hun har odds 4, hvis altså hun går hen og vinder. Mads Laudrup har odds 20, og Allan Simonsen, han har odds 50. Hvad betyder det for sådan ligesom at skære det ud i pap? Jamen, det betyder i al sin enkelhed, hvor mange gange du får dine penge igen, hvis du satser et givet beløb på det par, du nu nævner. Så hvis et par har odds 4, og du satser 100 kroner, så får du 400 kroner. Hvis de altså går hen og vinder, ikke? Hvis de går hen og vinder. Og der er det klart, at der er der noget matematik imellem det her med at tænke over, at jo højere odds de har, desto flere penge vinder du. Men omvendt har der også siddet nogle bookmakere og tænkt, der er ikke så stor sandsynlighed for, at de vinder. Og den anden vej rundt selvfølgelig omvendt, at desto lavere odds, jamen desto større er sandsynligheden for, at det givne par må vinde. Så man behøver ikke være det store matematiske geni, det er jo bare sådan rent, hvad man selv tror på. Altså... Ja, drømmescenariet er, at du kender udfaldet, men det er der jo ikke nogen, der gør, så det er en fordel lige at forstå den der simple matematik i de her odds. Hvis nu man kigger på alt andet end for eksempel sport, som man jo har spillet på i mange år, hvad er så det mærkeligste, som folk går ind og spiller på? Jamen, det har, som du var inde på, rullet sig ud over en række platformer. Vi kan se, når vi kigger på det, at især underholdningsindustrien virkelig er begyndt at tage fra her. Melodi Grand Prix, X-Factor, præsidentvalg og sådan nogle ting er noget af det, der er begyndt at fylde rigtig meget. Og vi har også set på samme måde, at man har kunnet spille på alt fra Elvis dukket op på en hvid hest til en koncert, og han er død, så det er selvfølgelig lidt svært. Altså, det er der vel ikke nogen, der spiller på? Nej, det er der nok ikke nogen, der spiller på. Jeg tror, det er udbyderens måde at prøve at skabe lidt hype og prøve at få dialog med nye kunder på en sjov måde. Man har også kunne se det på det engelske marked, at en far spillede på, at hans søn skulle komme på det engelske fodboldlandshold en dag, og det gjorde han altså for mere end 10 år siden. Så det må man sige, han har tænkt lidt langsigtet. Han har faktisk været så heldig, at det gik igennem, og han vandt lige omkring 80.000 danske kroner. Nå, fordi det er jo så det næste gang, man spørger, hvor store beløb er der? Altså, kan man gå hen og blive millionær, hvis man går ind og better på den rigtige vinder af Vild med Dans? Eller, ja, hvis du er rigtig heldig. Eller Allan Simonsen for den sags skyld, fordi det giver åbenbart mange penge igen. Ja, det kan man teoretisk godt. Hvis du er rigtig heldig og sætter lige det rigtige, så kan du godt blive millionær. Eksempelvis kan du få dine penge 350 gange igen hos Danske Spil, hvis du spiller på, at Brøndby vinder Danmarksmesterskabet i fodbold. Så det kan du godt. Hvor meget better du selv? Ja, nu arbejder jeg relativt meget, så det kan tælles på mine fingre her, hvor mange gange jeg selv har bettet. Men jeg har gjort det, fordi jeg synes, mekanismerne er sjove, og jeg synes selvfølgelig, det er super interessant at se, hvordan de her ting hænger sammen. Og jeg har også godt vundet? Jamen, jeg har ikke vundet ret meget, for jeg var ikke så god til at gætte, hvad udfaldet blev. Så for at være helt ærlig, så vandt jeg ikke noget. Nå, så er det ikke sikkert, at vi skal høre. Alligevel vil jeg følge dit råd. Hvis nu du var bookmaker, hvad vil du så kigge på i forhold til for eksempel det års Vild med Dans, som man altså kan spille på fra nu af?
Ja, det er klart, at i mit perspektiv vil det være at kigge på, hvad det er for nogle profiler, der er med, hvor kendte de er. Fordi når vi kommer til det her med, at man skal sende sms'er for at stemme på dem, så betyder det noget, hvor kendte de er, hvor store brands de er. Så vil jeg nok også gå ind og kigge lidt på, hvem den professionelle partner var. Eksempelvis er der jo en af dem, der har en professionel partner, der var med til at vinde sidste år. Det kan jo også have en betydning. Vi har haft en, der er blevet ført frem til sejrspladsen før. Ja, det bliver spændende at se. I hvert fald er det fredag den 13. september, at den første Vild med Dans går over skærmen, og så må vi jo se, hvem der ender med at vinde. Tak skal du have, fordi du kom her og gjorde os lidt klogere. Selv tak. Jeg er typen, der godt kan lide at en gang